Velkommen til. Jeg hedder Nina. Jeg er dyrlæge i Dyregruppen Vestjylland. Og det her, det er min hund, Buddy. Han er klinikhund. Og han elsker at få børstet tænderne. Og han har lært at tandbørstning. Det bliver gået videre. Så inden vi går hjem fra arbejde her, så hopper Buddy på bordet her og beder om at få en tur med tandbørstning. Og det er jo bare dejligt. Jeg vil lige demonstrere sammen med den lille hund her, hvad tandbørstning går ud på. Tandbørstning er vigtig for hunden, ligesom den er vigtig for os. Sund tandkød er lige med sund tilværelse i mine øjne. Så det skal man have fokus på. Det bedste er at lære den lille hundevalp at få børstet tænderne, som noget af det første, man går i gang med. Så bliver det en normal tankegang i hovedet på hunden, og man kommer ret nemt om ved det, som jeg vil vise jer her senere. Der findes flere måder at tillære hunden at børste tænder på. Jeg synes, den bedste er at starte med at få lært hunden at acceptere tandbørstning som en hyggelig stund. Så godbidder skal der til. Måske leverpostej i starten. En blød tilvænning. Her kan man bruge det, der hedder en mikronød fingertandbørste. Man sætter på fingeren. Så overrasker man ikke hunden for meget. Det er en blid og blød tilvænning. Pas på fingrene. Det kan godt gå lidt vildt for sig. De ved jo ikke, hvad de tykker i. Forskellige typer tandbørster er der. En blød tandbørste med masser af hår, bløde hår, er bedst for tandemaljen. Dobbelt tandbørste til de små tænder, kindtænder og lidt større til fortænder, og Buddy han vil så gerne. Og så har man dobbeltrækket til dem, der er virkelig dygtige til det, og som kan komme ind på både indersiden og ydersiden på samme tid. Vi putter lidt tandpasta på her, og som ofte så begynder Buddy at savle meget hurtigt. Det er svært at styre mundvandet. Så det er dejligt, hva'? Og så går vi bare i krig her. Start med hjørnetænder, lidt tilvænning. Det kan være lidt svært at se her. Jeg prøver at gøre sådan her, så lægger vi ham lidt rundt her. Og ind på kindtænderne. Og han synes jo, det smager rigtig, rigtig godt. Vi tager den anden side her i overmunden. Og vi tager kindtænderne i overmunden. Og der er ikke de store protester. Jeg skal bare passe på, at man ikke spiser tandbørsten. Så tager vi tænderne i undermunden. Har man tandkødsproblemer på hunden, så kan det være en rigtig god ting, efter man har været en tur igennem med tandbørsten, og tage lidt chlorhexidin mundskyld på en vatrondel, og køre en tur hen over tandkødet på hunden. De sværeste tænder at børste er som oftest fortænderne i overmunden. Huden den har en kildrende fornemmelse mange gange, så ved tilvænning så tager man dem til sidst og lærer hunden at få børstet de øvrige tænder først. Ja, det var dejligt. Det var godt. Og husk godbidden som belønning for det gode arbejde. Så tak skal I have. Tak fordi I ville være med.